her. Ja, og det der har været afgørende for, at man kan spille gode bolde med Roskop, det er, at man får fat i hans serv. Det var Persson perfekt til, og det bød på nogle af de her lange, flotte dueller, som kom i gang direkte efter serven. Roskop afgør her med sin forhånd, og det er noget af det, som han har udviklet på de sidste års tid, og som gjorde ham til europamester ved de sidste europamesterskaber. Persson var også utrolig stærk spillende og har ligesom vendt tilbage efter en downperiode, så jeg var ret sikker på, at han ligesom var et godt bud på, om ikke andet, så i hvert fald en semifinalplads her ved top 12. Men det blev i stedet for Jørgen Roskop, der spillede sig frem til semifinalen, og Jørgen Persson tabte den sidste kamp til Jean-Michel Sèvres, og det betyder, at Roskop har spillet sig frem til semifinalen i stedet for, og Sèvres i den anden. Men den første semifinal, vi skal se, det er mellem Jørgen Roskop, længst væk, europamesteren, og manden, som er kendt for et meget kompromisløst angrebsspil.